fantastisk engageret personale, som er her, fordi de godt kan lide børnene, og de kan lide deres job. Jamen, jeg synes, de er så dygtige. Det er stor ros til dem. Ja, jeg føler lidt pædagoger helt ind til hjertet, og jeg føler også, at vores medhjælpere, der har været her, har været rigtig godt engageret, synes jeg. Ja, personalet i Skovhuset er meget kompetente. De er dygtige til at tage sig af børnene, og samtidig så får de også planlagt nogle forløb, som gør, at børnene både lærer og bliver dygtigere til at lære, men også til at agere i en gruppe og lege sammen. Jeg oplever personalet i Skovhuset som rolig og imødekommende og meget inkluderende. De er rigtig venlige og rigtig gode til børn. Jamen altså, vi har ikke oplevet andet end at være høflige og meget nede i jordhøjde. Rart at komme ind og se, at de ligger nederst i bunken af børn. Personalet i Skovhuset er utrolig engageret. Og de har en god fornemmelse for, hvordan mit barn har det i dag. Igen, de er rigtig gode til at fortælle om det, de laver. Jeg synes, vi har næsten lige været til forældremøde, hvor man har fået præsenteret, hvad der skal ske det næste år. Det giver ligesom en indsigt i, hvad skal der ske. Men det hjælper også os som forældre til, at vi kan være med til at få snakke med børnene omkring de her ting, de laver. Og det, der er rigtig godt ved personalet, det er, at selvom at børnene de skifter stue, altså ikke med, at de bliver ældre, så følger de voksne med, så de kender barnet. Og der er den der glidende overgang, der er ikke sådan, at nu har du været på den stue, nu skal du på en anden stue, nu skal du lære nogle andre at kende. Sådan fungerer det ikke. De voksne følger med.